Halløjsa YouTube, og velkommen til et gameplay ticket, jeg gerne vil vise frem. Eller ikke et gameplay, bare lige en, hvor jeg lige hurtigt viser det her. Jeg har så mange furnaces, jeg fandt. Det er så på en server, ikke på vores egen. Men dem vil vi gerne spille på senere hen. Så ja, det var bare lige det, jeg ville fortælle jer. Men vi kan da godt lige vise jer lidt rundt her på den her lille verden. Vi har eller ikke verden. Hvad var det, jeg skulle craft? Jeg skulle have noget mere uranium. Jeg skal nemlig have en atomreaktor. Vent lige. Bum, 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 bum. Og jeg har flere furnace derude, jeg kan hente. Det er sådan totalt overspammet med furnace, den her. Det var det også. Og se, det er ret sygt. Så, det var de. Så dem kan jeg gå ind og lave til uranium og så skal vi have en atomreaktor til sidst. Jonas han er her ikke lige nu, han skulle lige gå. Så tager vi da bare lige lidt. Se, allerede 4. Det er meget godt. Bare kan lave sådan på furnaces. Men ja, det var så egentlig bare lige hurtigt det, jeg vil vise jer. Og lige fortælle jer, hvad vi laver. Så nu har jeg lige været henter de sidste furnaces, og så tror jeg, vi stopper for i dag. Nej, vent lige. Jeg skal lige kondense noget. Så. Jeg skal lige have en masse kød. Get det kondens. Se. Godt lige nå at lave en mere. Håber jeg. Ja. Nu er der snart. Så. Bare lige noget marble, vi skulle have. Det er virkelig bare overspam. Det er marble. Fordi det kun har sådan virkelig lav IMC. Men ja, det var bare lige det, jeg ville vise jer her. YouTube. Så vi ses. Hej hej.